comando y murió 3 comuneros. Y o sea que de los 7 tuvimos 7 enfrentamientos. Solamente morimos 4 nada más. Sådan det kommer jeg på, hvad du skal lave. En klovn. Jamen sådan en til. Hvor mange er der helt i den her? Nej, det er nogen. Den koster vel en 1500. 1500? Okay, det er dyrt, man. Det er sgu da ikke. Hvis det er kunst. Kun at købe et kunst, hvor meget koster det? Det er det holder for evigt. For evigt. I tidens morgen læste jeg Rapport eller Express eller hvad det hedder. En anden reportage om nogle luder, som havde en tatovering på skuldrene, hvor der stod Lonne Forever. Det var egentlig, jeg var sammen med en gang, så var jeg i Aarhus og tatoverede hjemme der. Ja. I en brænder, som hun havde fået. Og så hende en lille flink, der blev skudt i Aarhus også. Hun fik den jo altså også lige nu, hun blev skudt der, når hun var sammen med en gang. Og derfor hun døde. Det kan godt være. Det kan godt være, det var, at jeg var træt af hende. For den skulle jeg skulle ikke have set på den her dag. Men de er væk så. Døde væk, så? Ja. Hun blev skudt af den anden tårn, UD. Det var for meget for dem, din bekendtskab. Ja, okay. Jeg var helt færdig med dem. Du har overlevet dem væk, så? Ja. Jeg er vokset op i Valby og i Hvidovre, og kommer fra et meget dejligt hjem. Vi er 4 søskende hjemme, og vi havde det ret godt. På et eller andet tidspunkt bevæger jeg mig ind mod Vesterbro. Det var omkring i alderen, hvor jeg er 18-20 år. Og der er hun har et vildt dyr derinde, og det er fantastisk morsomt. I hvert fald for sådan en ung pige som mig, synes jeg, det er skægt. Og man kan jo ikke undgå at støde ind i en masse mennesker derinde, og det gjorde jeg selvfølgelig også. Og jeg støder selvfølgelig ind i en, der hedder Lonne. Han var utrolig charmerende og underholdende, synes jeg. Og jeg fik da også besked på, at jeg skulle holde mig væk fra ham, fordi han var en farlig fyr. Kriminalforsorgen 25. februar 1966. U3790 Jensen, Leon Erling Fristrup. Kaldenavn Lonne. Født 23.12.1947 i ægteskab. Faren muligvis spiritusmisbruger i lettere grad. I øvrigt intet oplyst. Andre opdragere. Se børneværnsforsorg. Jeg er født på Vesterbro, i Sankmarsgade, Sidegade til Sønder Boulevard. Min mor var cigaretdame i Tivoli. Min far var repræsentant. Så han sad jo hjemme altid og tegnede annoncer på telefonen. Og han tog mig med alle steder på værtshuset på Nyhavnborg, ikke? Der han startede værtshus. Det var mit senere hen. Dengang var det mere normalt at tage ungerne med på værtshus, end det er i dag. Det er ikke sådan, hvordan det er i dag, som det var dengang. Mor, hun arbejder jo altid om aftenen, så det var han jo hjemme. Det var derfor, men jeg var ved at tilknytte til ham. Han drak jo meget. Han drak jo fra hele dagen af, fra om morgenen ikke, til om aftenen. Så han var næsten fuld hver dag. Man så altid lidt op til sin far. Det gjorde alle knægte dengang. Han var altid glad. Han var sgu aldrig undret flår for mig. Han kunne godt snære nogle gange af min storebror, når jeg sagde mig, var han. Jeg ved ikke, om jeg var hans kældte ægge, der fandt det. Kriminalforsorgen 25.2.1966. Anmærkning. Far dør af blodprop. Mor siden ca. 1959 samlede med fraskilt nu 39-årige elektriker Kai Nielsen. Ja, det var mærkeligt i starten. Altså, lige pludselig han jo væk. Altså, det er noget, der er knæk, det er, man er vant til at rende i røven af ham hele tiden. Og så er lige pludselig han væk. Enghave Plads Skole udtalelse. Udviser gode evner, men er pågående, stridbar, upålidelig, usandfærdig, let at ophidse, ligegyldig. Regelmæssig skolegang. Det var et vædemål over på Bagnhøjbanen. Vi spillede fodbold. Så kom der en lærer ind og skulle bruge
banen kl. 1. Og der havde vi vendt mig, der manglede vi kvarter af gangen, da vi spillede der. Og så tog det ene ord det andet, så fik jeg nogen på gangen. Og det, så blev jeg smidt ud. Jeg kom til opsigningspassøren, og han stod der. Så ja, sådan en som dig, du havner din tid, hvad jeg rammer. Skolen. Så startede jeg på Nordisk Stål som pladesmed. Men der var jeg begyndt sådan at lave banditstreger. Det var faktisk drengestreger, ikke? Det var lige at brænde, der var en, og så hente en par kasser, ikke? Det blev sådan bare lige på Vesterbro, da jeg blev fængslet. Dengang var det noget lort, jo, altså. Det var ikke noget privat tøj, du gik i uniformer, altså blå. Arbejdstøj om dagen og brunt, ligesom militæret, så med brune sko om aftenen og sort sko om dagen, der skulle pusses. Så blev fangerne. På Nyborg, der sad jeg og arbejdede i køkkenet, og der som ungdomsfange. De trick, man ikke kunne lære med, hvis man var med at søge i spil, når man kom over med de herte. Der må man ikke have ungdomsfange og knægte alligevel, ikke? Jeg var 15 år, da jeg fik ungdommen. Det var, hvad jeg så lidt op til, det tror jeg. Jeg tænkte, det var da en nemme måde at tjene penge på. I maj 1973 udtaler Lonne og kæresten Jonny sig til ugens Rapport under dæknavnene Johan og Lars. Johan Johansen ser godt ud. Hun har langt lyst hår, god skikkelse. Hun har været luder siden sit 11. år. Resultat? En smart bil, villa i Københavns periferi, smart tøj og masser af guldringe. Hvis forbindelsen mellem Johan og Lars skal holdes ved lige, skal der falde 1000 kroner om dagen. Og det gør der 5 dage om ugen. Johan afleverer alle sine penge til Lars, som administrerer dem på bedste vis. Dengang der var det en kutume på Vesterbro, altså pigerne gik ned og lavede penge der. Og der skulle man faktisk være udgavet. Dengang der var det altså det var store biler og lejevilla, det boede vi i dengang. Altså, det gjorde noget. Det var også, hvad jeg siger, ikke kutume. Det gjorde alle udgave. De havde en lejet villa og en stor bil at køre i. Hvor hisse jeg helvede til hende, Jonny der. Hun far på mig at sige det. Hun var faktisk, i stedet for, at det var mig, der skulle være jaloux, hun drog og lave penge med, ikke? Så var det hende, der var jaloux, så man bare snakkede med en. Så når hun blev tosset, så far hun på en, og så blev man nødt til at give en lille kindhæs for, hun slap af. Ja, men det tror jeg, hun kunne lide. Men det var også det, at pigerne dengang, det var mere interesseret i det også selv. For at have det godt til. Det var, når hun lavede penge, så fik hun jo tøj, og vi var alt og mad, og vi kunne hygge os. Så det var jo normalt dengang. Så man og ventede på værtshuset på Gafsøjsvej, så gik de ud. Der gik alle pigerne derude og lavede penge. Kom lige med penge, og så. Og kunne lave ballade, og det der, man skulle over og smide ud. Så gik det nogle gange lidt for hårdt til. Politiet er ude efter i Sibar dengang med rufferi og alfonseri. Dengang, der tog de... Det var pigerne, de tog, når de gik på gaden. De fik bøder for at gå der, ikke? Og så ville de kunne ikke give pigerne anden bøder, men at de kunne sætte støjen ind for alfonseri. Så var de ude der. Så der blev anholdt op i Sibar. BT omtaler sagen således. Østrelandsrets nævningeting tager i disse dage stilling til et af de groveste tilfælde af udnyttelse af en prostitueret, man har været ude for. Han gik med fingrene fulde af guldringe, kørte i luksusbil og havde 3 hunde, som blev fodret med lever og hjerter. Selv efter at han kom i fængsel, har han sendt hende regninger, hun skal betale. Nå ja, hun besøger mig da. Jonny har ordnet det forneden derude i huset. BT dagen efter dommen. En Københavns nævningedomstol troede mere på politiets bevismateriale end på en 18-årig piges forklaringer. Derfor blev Leon Fristrup Jensen, 25, i går i dem fængsel i 4 år og 6 måneder. Så stoppede det med hende. Det kan ikke holde alligevel, jeg har 4,5 år.
lave af. Dengang vidste jeg ikke, at jeg fik fuld tid, jo. Hver gang han var ude på orlov, der rendte han efter mig, der hvor han kunne se mig. Og jeg ville ikke have noget med ham at gøre overhovedet på det tidspunkt, fordi altså, jeg synes, han var en Don Juan. Der møder han på vejret, giver han genstande og sådan noget. Jeg falder for Lonnes utrolig charmerende måde at være på, og så synes jeg, det er en utrolig frækhed. Han sidder oppe i isebar, og der er åbenbart, der er en dame, der går og laver penge til ham, samtidig med, der sidder og tager fire lyshårede piger også ved siden af ham. Så åbenbart synes han er så charmerende simpelthen, selvom den anden kommer op i mellemtiden og snakker med ham og går ned igen. Det er det, jeg synes, der er utroligt spændende. Og det de stod nærmest i kø for at komme til at lave penge til ham. Og der var ikke så meget, hvis den ene pige, hun brokkede sig over, at det gad hun altså ikke se på, det gad hun ikke høre på, så var det bare ud med hende. Fordi Lonna var sgu ligeglad helt ærligt, så var det bare næste pige, der stod på, altså de stod på spring. Hun var meget sød pige dengang. Ja. Det var hun. Ja, hun var slankere og tænder det. Rigende altid, altid en glad pige. Altid i fart for. Lonna er utrolig charmerende, og det er han stadigvæk den dag i dag, hvor han er blevet det ældre, ikke? Der er Lonne stadigvæk utrolig charmerende. Lonne kan manipulere med kvinder, høns, piger, på den måde, han nøjagtigt passer ham. Jeg ved ikke, hvad fanden det er, han gør, jeg ved det ikke. Selvfølgelig har jeg gået og fyret et eller andet af til hende og snakket, ikke? Jo, og så kommer hun op i isi bare, og så siger jeg, skal vi på druk, og så tager jeg på druk med hende, og så ruer jeg mig hjem i kassen. Nå, så efter Lonne og jeg har været over at hygge os, og så kommer vi tilbage til isebar og sådan noget, så tror jeg, vi turer rundt i et par dage, og har det rigtig sjovt. Og på et andet tidspunkt, så vi havner i isebar, vi havner flere steder. Og så på et eller andet tidspunkt, senere havner vi op hos en, der hedder Binder, op ad Gassersvej. Og der sidder vi og har det rigtig sjovt, eller ligger og har det sjovt. Og så er vi spanglet på døren, der kommer politiet væltende ind og anholder Lonne. Og jeg er dybt rystet, fordi det er jo ikke vant til at se sådan noget. Men på den måde er de væltet ind. Så Lonne bliver lagt i håndjern, og så siger jeg til Lonne, hvad fanden foregår der her? Så siger Lonne bare, rolig rødkål, siger han, det kalder han mig, fordi jeg er rødål. Så siger han, vi ses om 7 dage. Der går 1½ år. Hun siger, det er lange 8 dage, det er rent. Der går 1½ år. Det der princip, altså når jeg er ude og sådan noget, så har jeg altid haft meget energi og sådan noget. Så hvis jeg kender nogen, som ringer til mig, de er knibet nogle steder. Nej, så jeg kom lige forbi, at der er ballade og sådan noget. Sådan var det før tiden. Når jeg sad på et værelse, så ringede de, så tog en taxa ud og skulle hjælpe dem derude, fordi de har siddet og dummet sig på et værelse derude. Og hvem der var i spil? Det var bare de andre, de her jo ikke. Og det er i hvert fald en tredje af de er vant til. Det er jo faktisk. Det er, man skal ud og spille der, jo. Kontakten bliver holdt ved lige på den måde, at jeg skriver til Lonne inde i fængslet, og Lonne sidder isoleret faktisk i et halvt års tid. Så besøgene foregår i det hele taget ikke før, at Lonne kommer ud af isolation, og så begynder jeg at komme og besøge ham derovre. Og der begynder han så at forklare mig, at han er glad for mig og sådan noget, ikke? Og jeg er faktisk også glad for ham, ikke? Han ser hammerne godt ud, og det gør jeg også på det tidspunkt, så altså, det, vi passer egentlig meget godt til hinanden. Så også begge to. Ronny er ved det her, så bliver jeg løsladt igen der et andet år. Da Lonne kommer ud, der er han derhjemme hos mig på dage, men der sker det heller ikke mere end 2-3 dage, hvor han forsvinder derhjemmefra. Totalt nok dels, hvor jeg ikke ser ham 3-4 dage, hvor jeg lever højgravid. Det var ikke lige meget, vi skulle være far nu. Jeg vil mindre ikke have rast ud nu. Jeg synes, vi skulle have ventet lidt. Hold kæft, man. Væk med fiser og hornmusik og tænker, ej, det er altså ikke sjovt, det er vel. Tænker, han skal være far til et barn. Det synes han altså bestemt ikke var morsomt. Der bliver ringet til Spunkbar, der ser jeg Spunkbar med Tommy Meyer. Hun havde lige født en knæk der, så tager vi skal have fat i en blomst, så siger han, om vi har for, så giver vi tjeneren en bajer, og så får vi sådan en stor sammenplantning af den, for at få lige en plads i pose, så kører vi på videre. Men det må du ikke forændre, der må ikke få, det skulle kun være løse blomster, så hun må ikke få den sammenplantning ind. Så, men vi fik de der plads i bord og kom ind og så knækken der. Efter det, da jeg har født Ronny, der leger vi et hus nede i Greve, et sommerhus, og flytter derned og bor. Og der havde vi det utroligt godt.
Det er bestemt ikke på den måde, at Lonne bare blev væk fuldstændig. Det gjorde han ikke. Han forsvandt en gang imellem. Men jeg tror nok, at mig og vores søn, det var en lige familiens skød. Det var det helt bestemt. Ja, det er på grund af, at Ronny lige er født. Der var meget rart lige, ikke? Med Ronny, så havde jeg lige pludselig blevet familiefar. Nej. Så slapper jeg mere med drukken, tænker jeg på Vesterbro. Ikke? Der slapper jeg. På et eller andet tidspunkt, så siger jeg til Lonne, at vi må giftes, fordi vi har fået den her dejlige søn, Ronny, og han skal døbes. Så vi aftaler sammen med præsten nede i Matthæuskirken, hvor Lonne er blevet døbt og konfirmeret, at vi skal giftes. Og så fik hun lukket mig med i kirke alligevel. Så vi var i Matthæuskirken, og så kørte vi ud til Fredy, Stor Magleby Kro der, og feste. Jeg har gjort nogle tjenester, så skal han holde. Jeg skal betale spruten, så skal han holde og musikken. Jeg er tæt, hvis jeg nu Jan og John til at spille. Så skal han betale maden og alt muligt. Og så fik vi altså hotellet og værelserne alle sammen. Så holder vi både barndop og bryllup. Jeg går så de der på igen, der bliver jeg gravid igen. Ikke? Og der flytter hende Jonny så tilbage til København, hvor Lonne så går og får penge af hende, fordi hun starter så med at lave penge til Lonne igen. Hun har tænkt, at hun kan få Lonne tilbage igen. Der er jo ikke nogen, der gider at ligge og have samlet med en højgravid kvinde. Der var det faktisk ved at kigge sig på det tidspunkt. Jeg havde det meget svært, havde jeg. Vi var ikke engang sammen, vi var saften, vel? Altså, ja, det er sådan nogle ting, han lød fuldstændig, som om han ikke kendte mig, på grund af, at det, han havde bildet Jonny ind, at det skulle være de to nu. Hej, skat. Nå, tidlig fridag? Ja. Nå, det er meget normalt. Halv to tiden? Ja. Ja, det er godt nok, Ronny. Det er faktisk et af sælger. Det er klart. Den stærke har den mindre. Nej. Hvis du laver noget med en, så skal du gerne være en, man kan lide at se. Ikke? Hvis man er ven med en, man laver noget, så skal man kunne stole på ham. Ikke? Det er ligesom et venskab. Hvis man ikke kan stole på en ven, så har du ikke en ven. Jo. Sådan er det vel også, hvis man kommer af. Selvfølgelig er det der også, at der er mange uærlige også. Men der er der også ærlige forbrydere. Det er en udskrevet lovstyrke, at man ikke snakker til politiet. Politiet vil ikke, der er noget godt. De stikker. Jeg synes ikke, de skulle have lov at løbe, men altså... Der er altid nogen, der stikker hinanden, men... Det er en dårlig mentalitet. Og der var... Det er blevet mere udbredt, at folk stikker hinanden. Der er ikke mange, der er nødt til at se isoleret. Der er folk, som ikke har prøvet det, der kommer ind. De bliver helt ødelagt. BT, november 1992. Under sagen mod Lonne er alle vidner stort set løbet fra deres tidligere forklaringer og tilståelser, som de selv er dømt på. Frygt og trusler har luret under overfladen, men ingen har turde indrømme, at de er blevet truet. Det er fordi, altså, folk ikke tør udtale sig i retten, fordi man er til stede. Det er fordi politiet, de har manipuleret med dem og fået dem til at sige alt muligt i væs. Og de vil helst ikke have, at manden sidder inde og hører, hvad de har sagt. Altså, selvfølgelig kan noget af det være sandt, men altså, det meste er gerne, de vil gerne nå ud i en løgnhistorie. Eller også forsøge at stikke ind for noget. Ikke? Og så er det ikke rart at stå til ansigt, og så se en ind i øjnene. Det er der få, der ved. Så er det derfor, de skriver, at de er bange for, nej. Så er de truet på livet, bare fordi man kigger på dem, at det er jo også vanvittigt. Lolle har været glad for sine børn, og han er stadig glad for sine børn. Han er bare svært at vise det på den måde, han ikke har tid til det. På en anden tidspunkt, vi har fået begge vores børn der, der siger til Lonne, at vi er trængt til at komme lidt væk fra byen af, så om vi ikke godt kunne have et sommerhus også et andet sted. Og det gør vi så, at vi køber et sommerhus op i Havnsø. Det var egentlig ikke ret meget, det var bare sådan en lille træhytte, der lå der, ikke? Og der var ikke noget hæk omkring, det var lige meget, det lå op næsten ned til vandet. Og næsten ned til vandet, måske 200 meter. Der var rigtig lækkert op, og Lonne følte sig rigtig godt tilpas, når vi kom derop. Og det første, han gjorde altid, når vi kom op til sommerhus, det var at tage alt tøjet af. Er næsten altså at stå i underbukser, og så fejrede han rundt den store grund og stod græsset. Det var han fuldstændig vild med. Og så kunne han slappe af flere dage op i sommerhuset.
jeg tænkte mange gange på, vi svømmede ikke penge, men vi havde da penge, ikke? Og nogle gange tænkte jeg på, helt ærligt, det er sgu nok ikke på den almindelige måde. Og jeg tænkte tit på, helt ærligt, Lonnie må stå med det ene ben altid inde på Vesterfængsel. På en eller anden måde må han gøre det, og det var måske nogle gange, at jeg tilgav ham, når han kom hjem og sagde, at han havde der i helvede til sådan nogle ting, han blev væk i flere dage. Så tænkte jeg, det er nok, fordi han står med det ene ben inde på Vesterfængsel, og det forklarede han mig flere gange. Da børnene var små, der tror jeg ikke, de spekulerede på det. Jeg husker en episode, hvor politiet kom og bankede på døren, hvor jeg sagde, at Lonnie kunne ud og åbne, det ville han ikke. Til sidst låser politiet sig ind og far ind i stuen og river fat i Lonnie og kaster ham ud i korridoren. Og vender ham om og tager hans arme og brækker dem. Ikke brækker ikke om, måske vel, ikke? Men altså låser ham i håndjern, og jeg synes, de er faktisk den ene står spejl. Jeg synes, de er meget modbydelige ved ham. Og der er vores søn, den store Ronny der, han står og kigger på, og jeg står selvfølgelig også og glor fuldstændig åndssvagt. Og så sagde til ungerne næste morgen, at de skulle ned i børnehaven og i vuggestuen, vi kan gøre mor en tjeneste, eller hvad med at sige det dernede, fordi så er vi fri for nogle ting. Så kan jeg huske, der kom jeg trætiden efter børnene, og så Karen kaldte mig ind på værelset, og sagde hun, Jorden, jeg skal lige tale med dig. Og der siger hun til mig, Jorden, er der sket noget hjemme i jeres hjem? Nej, sagde jeg til bestemt ikke. Hvad skulle der være sket, Karen? Jamen, det er fordi, Ronny især har siddet og underholdt hele børnehaven hernede med i dag. Hans far blev lagt i honninghjern. I honninghjern, ja. Så kiggede jeg på Karen, så sagde hun, Jorden, det er helt i orden. Du kan roligt fortælle mig det, ikke? Og det havde åbenbart været så en grusom ting for dem, så de kunne altså holde deres kæft med det. Rent sagt nede i børnehaven. Så de var nødt til at sige det dernede, simpelthen. Og det var måske mig, der var en dårlig mor på det tidspunkt. Jeg burde egentlig have forudset, at det kunne de ikke tisse dem. Jeg skulle have bedt børn over at blive hjemme og gennemstakkede tingene med børnene. Det gjorde jeg altså. Jeg sendte dem ned i stedet for jeg havde det lige så pisse dårligt. Men så når jeg fik ringe med os, så tænkte jeg, nu er det på tide, at man skulle prøve at blive en ordentlig far. Men det blev sgu aldrig sådan noget. De første breve, der kommer fra Lonnie altid af, når han sidder i fængsel, det er nogle utroligt sårbare fængsel, men han er meget tiden til at betale. Så drejer det sig om, hvad han ikke nåede, og hvad han ikke gjorde, og hvad han godt kunne tænke sig nu at gøre. Og Lonnie vil en masse med livet, og han vil alting. Han kunne faktisk forære os hele verden, hele jordkloden og hele munden kunne han tage ned til os. Og han ville en masse. Når de sagde, det overstået, så rydde det tilbage noget fisk igen, ikke? Hver gang man træder ud af porten, så siger man det sidste gang. Det tror jeg, alle gør. Altså, nu skal der ikke ind mere. Men det er også svært, altså, når man lige kommer ud af... Der er noget, man skal indhente, men er restløs, og der skal ske noget, ikke? Man skal, når der ikke drukker så længe, så skal der fart på. Det er jo sådan noget, man skal. Det er svært, når man lige kommer ud. Der er meget indhente. Tingene kører bare i lort, simpelthen totalt nær dags, ikke? Utroskab, udenomsknipperi, pis og lort, når han kommer hjem, så banker han mig i lærlighed. Ja, hvad hun farer på mig, altså hvis jeg kunne komme hjem og ville liste mig ind, så farer hun det på mig, men hun har været en easy dame jo. Jeg troede, jeg kunne tage skoene i hånden og liste mig, jeg så hun lå sådan over, så stod hun lige bag døren og vælte lige over. Og det var, altså, hun har et højere kryds, der slår hårdt, når den kommer lige ude, hun meldte ind på døren. Så det var det. Det har hun. Hun var ikke udhåret for ingenting. Så det... Ikke lige, hun snakker stærkt, hun slår også stærkt. Og der rejste han så op og råbte, au, det må du ikke gøre, rabarbergrød, det må du ikke gøre. Det var bare en af de gange, altså helt andet. Normalt var Lonnie, der havde overtaget, ikke? Fordi han har altid slået hårdere end mig. Det var han ikke. Jeg har altså mine tænder nu. Vi er ikke rigtig ens. Jeg har for meget fart på... Og der er jeg begyndt at blive... Kæreste med Susanne også og sådan noget. Jeg forlod Lonnie i 1900 og... Ja, det må være 83. Og der har vi været sammen 8 år på det tidspunkt. Hun vil have ungerne, det bliver ondskabsfuldt over. Det er rigtig nok. Lonnie opsøger mig i en lejlighed, hvor jeg bor. Ikke så langt fra ham af, der opsøger han mig i den lejlighed. Og der beder jeg mig om at holde sig væk. Og det kan Lonnie åbenbart ikke finde ud af. Så jeg er nødt til at bede socialforvaltningen om at hjælpe mig. Og det gør de så. De flytter mig på et kvindehjem op i Helsingør. Og der flytter jeg sig op sammen med vores børn. Og der mener jeg, at det er så langt væk, så Lonnie kan altså ikke nå mig deroppe. Det var desværre den ting, der var nødsaget til det. Fordi ellers tror jeg nok, at han havde taget livet af mig på en eller anden måde, og det havde han.
Donna har altid set sine børn, det har jeg sørget for. Og jeg besøger også Lonne, så vidt muligt jeg kan komme til det. Det har jeg ikke med det at gøre, og det gør jeg stadigvæk. Fordi vi har sgu haft gode timer stadigvæk sammen, ikke? Der har også været meget lort imellem, men altså, han er stadigvæk far til mine børn, ikke? Imellem så er Lonne jo sammen med Susan og Linda og Birgitte og Hanne og Tina og Nina, hvad fanden de hedder. Så blev han gift ud med en thailænder, og han tog til Thailand, og nu så han sådan en lille pigebarn med hjem, du ved. Jeg var dybt grundstød i landet. Når Roa og alle de andre kunne ligge og knipse noget, så kunne han også selvfølgelig. Det er klart. Og derfor må jeg sige, at helt ærligt, jeg kan forklare, hvordan Lonne er i dag. Tak for det. Lonne! Lonne! Der er besøg! Ja? Når jorden og mig har på venskabsbasis, har vi det godt nu sammen. Altså, det er meget bedre. Så man kan gøre, hun ved godt, at hun ikke styrer mig, når jeg er ude alligevel. Og så er det bedre at have det på den. Men jeg har det godt sammen med Ronny Ringe. Men jeg vil da indrømme, at jeg er en dårlig far, for jeg kan ikke byde sine unge at se i spil altid. Og det er faktisk, hvis nu siger jeg igen, det ligger der tit at tænke på. Det er en dårlig tilhørelse, jeg havde. Hvad, ikke? Hvor de alle andre har sagt, hvor der er svar ind i andet. Hvor er den? Han er i spil. Ja. Det er faktisk synd for dem, ikke? Det er okay, de kommer og besøger mig. Nummer 8 skulle vi ind i, Ronny. Jo. Det er jo lige her. Og det er de kedelige rum. Ja, der er åben lidt vildt. Ja, der er indlukket her. Det er da utroligt, at det tager så lang tid, før Jensen han kommer lidt. Jeg bliver kølet, mor. Ja. Så jeg synes, jeg kan høre Jensen. Ja. Hej, så. Hej, Lonne. Nå, hvor går det så? Ja, det er da roligt. Vi har jo det rystet over fodbolden i går med Spanien og Albanien. Lonne har altid været den glade giver, ham der gav til alle mennesker, og her kommer jeg, og her er Lonne, og giv dem en lille en, og giv dem det, og nede bordet. Og men så er han siddet på et værtshus normalt, og han får en regning på 400 kroner, og så er Lonne drukket for de 50 kroner. De andre 350 kroner, det er noget, han har givet væk. Det er selvfølgelig Lonnes egen fejl, det er klart, der er nogle andre, der kan dades for det. Men Lonne har altid været den glade giver, og Lonne har en anden idé om, som vil Lonne have lov til at blive ved med at være. Og hvis man skal opretholde det der forbrug der, og være den glade giver over for andre mennesker, og de der, der klapper ind, hvad det hedder, der klapper ind i ryggen, eller rygklapper, ja, så tror jeg nok, han skal fortsætte med sin kriminalitet på den måde, hvis det er, han vil. Når man har siddet så meget inde, og så man kommer ud, så synes man, at den skal have en ordentlig skalle, altså man skal fart på, ikke? Og så kan jeg godt lide en lille en, og så når jeg skal have en, skal de andre også have en lille en. Så kan jeg godt lide at købe flasker på bordene. Og så ryger de nemt. Så skal jeg på diskoteket. Måske. Så du skal have maximbar. 1600 på en flaske, så kan de hurtigt få ben. Så det er sgu nemt at få penge. Hvis jeg lige pludselig præsenterer Lonne, for I præsenterer Lonne, men altså det... Og så vil det være, det er Carl Lonne, han bor her sammen med mig, så det tror jeg bestemt ikke, Lonne bor sammen. Og så kan man så sætte sig ned og sige, hvad fanden bitter du derind? Det er da ikke noget, du skal bryde om. Det er noget, jeg skal bryde om sammen børn. Det tror jeg ikke, han vil købe den der. Nej, nej. Jensen, han er for glad til det der. Helt bestemt. Det tror jeg, han kører. Og det der med at flytte, det gider vi ikke mere. Hvis jeg jorden fandt en ny mand, det må jeg acceptere. Jeg kan jo ikke forlange, jeg kan jo ikke holde på, jeg ser i spillet, jeg ser. Det må jeg acceptere. Der er ikke noget.
BT 5. november 1992. De får en pæn straf på 6 år. Sådan dømte retsformand Harald Boas klokken 17.29 i aftes, Leon Erling Fristrup Jensen, 44, kendt i Københavns underverden som Lonne. Det er jo faktisk et halvt liv, jeg har siddet og spildt væk. Bare lige kastet ud af vinduet. Du vil ryge kalenderne væk. Nej. Hver gang du lægger til at sove, så er det bare en dag, der er gået til dag. Der er ikke andet at skrue ned for blusen nu, når jeg kommer ud for det. Der er ikke så meget krudt i mig. Man gider det ikke mere. Det kan jeg også mærke. Det er ikke sådan før. Der skulle ske noget. Det er også. Det er også. Jeg tror, man bliver tam med at sidde så meget i spjældet. Debido a una interpretación absolutamente mecánica del marxismo.